Altså det at bevæge sig rundt i høje hæle for første gang har været altså både uforglemmeligt og en lille smule vanedannende. Så jeg tror ikke det bliver sidste gang. Jeg hedder Morten Albæk, jeg er filosof, virksomhedsejer og erhvervsleder. Jeg sidder i mange forskellige bestyrelser, lige fra et universitet til internationalt ejede multinationale virksomheder til små lokale danske virksomheder. Altså bestyrelser, der har en høj grad af diversitet, har jo mange flere perspektiver på det samme emne, end de bestyrelser, der ingen diversitet har. Og det vil sige, at du går fra at have et tunnelsyn til at have en meget mere nuanceret diskussion omkring, hvad det er det rigtige at gøre i en given situation. Altså vi får mere diversitet i de danske bestyrelser, hvis det er sådan, at vi stopper med at være angst overfor at være sammen med nogen, der er anderledes end os selv. Og det starter jo med, at vi forstår, hvad det er for en gave, vi giver til os selv, når det er sådan, vi er sammen med mennesker. Der ser livet og ser udfordringer fra et andet perspektiv end os selv. Så det starter med en erkendelse. Og dernæst så handler det om mod. Altså mod til at invitere nogen ind, der er anderledes end dig selv. Både tankesæt, udseende, social baggrund og livserfaringer. Så erkendelse og mod. Altså hvad angår måden, hvorpå man skal gå, stå og se ud i et bestyrelseslokale, så mener jeg, at man skal have lov til at gøre nøjagtigt, som man selv synes er mest naturligt og autentisk for en. At det mest centrale det er, at man kommer med en menneskelighed, der er varm, og så med en nysgerrighed, der er dyb, og en dygtighed, der er stor. Og så kan du sådan set få lov til at hedde, hvad du hedder, se ud, som du ser ud, og være, hvem du er.